Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Hej, jeg hedder Søren Rasted. Jeg er 49 år gammel, og de fleste af jer kender mig nok fra Aqua og fra Heimatmusik og musik i det hele taget. Men de sidste par år, der har jeg ud over musikken interesseret mig rigtig meget for medicinsk cannabis. Så jeg er kommet her i dag i Spørg Direkte, og du kan bare stille det spørgsmål, du har lyst til, jeg kan besvare så godt som muligt, om medicinsk cannabis eller cannabisolie generelt. Så I fyrer bare løs. Det første spørgsmål siger Nina. Nina spørger, bruger du selv CBD-olie? Og det gør jeg faktisk. For et år siden, der gik jeg i gang med at lave nogle programmer for Radio 24/7, som hed En mand med en sag. Det var en række podcasts, som handlede om, hvor vi var i dag med medicinsk cannabis. Fordi historien kort er, at min mor for et par år siden, hun er 83 og har slidgigt. Og det var sådan set grunden til, at jeg begyndte at interessere mig for medicinsk cannabis. Det, der skete, var, at hun gik, som sagt, og var helt forfærdelig her for for halvandet år siden. Og så var der en fyr, der sagde, prøv at gå ned og købe noget cannabisolie til hende, og se, om det hjælper. Og det gjorde det. Det skal jeg ellers lige love for. Jeg vil sige det meget kort. Det var som, at min mor fik livet tilbage igen. Fik meget færre smerter, og kunne begynde at gå ture, og få livet og appetit på livet tilbage igen. Så det var sådan set min interesse, bare så I klar over, nu vil jeg svare på, hvorfor, om jeg selv bruger CBD-olie. Da jeg så gik i gang med at lave programmerne der for et år siden, så tænkte jeg, nu vil jeg også prøve det på egen krop. Så jeg begyndte at tage CBD-olie om aftenen, og det gjorde, at jeg sov markant bedre. Nu fejler jeg ikke noget sådan direkte, men nu er jeg snart 50 år gammel, så jeg skal også passe på at holde mig så godt kørende, som jeg overhovedet kan. Og som sagt, for at svare på det kort, det gør jeg, og det er jeg sådan set blevet ved med at gøre. Jeg tager hver aften, og jeg har simpelthen bare sovet markant bedre her de sidste år, end jeg har gjort før. Så det vil jeg fortsætte med. Det gør jeg. Tanja siger, hørt dig i radioen, kan man bruge CBD-olie som sygdomsforebyggende tilskud? Ja, det kan man. Bare så vi lige får kridtet banen ordentligt op, så er der, man kan sige kort sagt, to typer medicinsk cannabis. Der er medicinsk cannabis med THC og CBD. THC, det er det, man bliver skæv af. Og THC, det er det, der er ulovligt i Danmark. THC, det er de færreste, der har brug for store mængder THC. THC er rigtig godt, hvis man har sklerose, og hvis man har Parkinson og så videre med spasmer eller rystelser, så er THC'en rigtig god til at dæmpe de rystelser. Der er også CBD, eller der er også en lille smule THC i CBD-olie. Der er nogle rester. Det vil sige, at grunden til, at CBD-olie er lovligt i Danmark, det er fordi, at grænsen for THC er blevet nu 0,2%. Så alle, det er helt lovligt at både have en CBD-olie på sig, og det er også lovligt at købe. Og så for at svare dig på spørgsmålet, kan man bruge det som sygdomsforbyggende tilskud? Ja, det kan man i høj grad. Fordi noget af det, som CBD er rigtig god til, det er de inflammatoriske, til at holde din inflammatoriske balance i kroppen. Det vil sige, at det er særlig godt, hvis man har gigt, sklerose og hvad hedder det, Crohn's for eksempel, fordi det er inflammatoriske sygdomme.
Og i mange tilfælde vil CBD kunne gøre en stor forskel der. Så ja, altså som sygdomsforebyggende, så er jeg jo selv en af dem, som tager det. Men man skal selvfølgelig også passe på, at CBD-olie kan jo ikke redde dig fra det hele. Men CBD-olie er der mange gode grunde til at tage. Det bedste, jeg kan anbefale, det er, at man går ind og lærer lidt om, hvad det endokannabinoide system er. Fordi det endokannabinoide system, det er det, man fandt her i 1990, og der man fandt ud af, hvorfor at CBD-olie er så godt for os. Fordi det er der flere forskellige grunde til. Hvis man vil vide lidt mere om det, så kan man gå ind på YouTube og skrive endokannabinoide system. E-N-D-O, og så cannabinoid med C. Endokannabinoide system. Så ja, jeg håber, det var svar nok på de spørgsmål, Tanja. Så skriver Kim, hvordan kan det være, at CBD-olie er forbudt i Danmark, hvis det ingen bivirkninger har? CBD-olie har været ulovligt i Danmark, men det er lovligt nu. For først i 7. der besluttede man at lovliggøre CBD-olie. Så det er lovligt. Og når du spørger, om der er nogle bivirkninger ved CBD-olie, så er de registrerede bivirkninger, man har fundet, de er sådan noget som tør mund. Så i forhold til en masse andre mediciner og medicinske produkter, så er CBD-olie og cannabisolie faktisk fuldstændig uden bivirkninger. Så vi er kommet til Nadim, som spørger, kan man give CBD-olie til sine dyr? Og det kan man godt. Der er mange forskellige producenter nu i dag, som laver CBD-olie til dyr. Og det er mere eller mindre det samme, som man giver mennesker. Det er bare en spray, så hunden får det ordentligt ind i munden. Normalt så for mennesker, så tager man CBD-olien under tungen. Det vil sige, at man drøber et par dråber under tungen, og så venter man 5 minutter, fordi dråberne skal ligesom ud i systemet. Man må helst ikke drikke noget, man skal bare tage dråberne, og så lade det virke i 5 minutter, som sagt. Der er mange forskellige måder at tage CBD-olie på. Der er nogen, der tager det, hvis man har smerter, eller man virkelig har brug for det. Så skal man tage det 3 gange om dagen, med 8 timers interval cirka. Ja, det foregår på den måde. Ja. Og som sagt, dyr, det er bare en spray, men det er i princippet det samme, man giver. Så jeg håber, det var godt svar til dig, Nadim. Hvor mange dråber tager din mor for at holde smerterne væk? Hun tager... nu skal man... Nu, man skal lige holde ørerne stive, fordi der er stor forskel på medicinsk cannabisolie. Hvis man kan få noget, der er 3%, noget, der er 5%, noget, der er 10%, 15%, 20%. Og det siger jo lidt sig selv, at hvis man har en med 20%, så skal man tage noget mindre, end det, hvis man har en på 2-3%. Jeg tror, min mor startede med at tage 2 dråber af 15% morgen, middag, aften. Og så tror jeg, at hun har hævet det til 3. Og jeg vil sige, det er jo naturmedicin, så det virker forskelligt på os alle sammen. Og jeg vil sige, jeg er ikke ekspert her. Så jeg vil bare sige, det er ikke sådan, at man kan mærke, når man tager CBD-olie. Altså forstået på den måde, at tager du for eksempel THC i din medicinske cannabis, jamen så er det, du kan mærke, at du bliver skæv af det. Men det CBD-olie, som vi har herhjemme, og som er lovligt, det kan du simpelthen ikke mærke, at du tager. Der er selvfølgelig nogle mennesker, der synes, de kan mærke det ene eller andet, men langt de fleste kan ikke rigtig mærke det. Det er ikke sådan, man bliver træt af det, eller frisk af det. Men,
Men på nogle mennesker, der kan det godt virke både den ene og den anden vej. Så jeg håber, det var svar nok på spørgsmålet. Thomas skriver, har læst et sted, at CBD skader leveren og immunforsvaret. Passer det? Det kan jeg godt sige dig med hoved på blokken, at det gør det ikke. Man kan sige, at der er mange grunde til, at de fleste mennesker i dag har sådan lidt forkvaklet forhold til cannabis og til CBD-olie. Det er jo selvfølgelig fordi, at vi de sidste 60 år har været har alle ting fra cannabisplanten været ulovlige. Men sagen er, at cannabisplanten er en plante, der har fulgt os mennesker igennem altid, mere eller mindre. Fra de første civilisationer blev fundet, der har cannabis været en del af mennesket. Der er også nogen, der siger, at det muligvis er grunden til, at vi har fået eksistens og så videre, men det vil jeg ikke udtale mig om. CBD-olie skader på ingen måde leveren, men man skal selvfølgelig huske på at snakke med sin læge, hvis man tager andre medicamenter ved siden af, for eksempel bodfortyndende medicin. Det må man ikke tage sammen med CBD-olie eller cannabisolie i det hele taget. Så i det hele taget, så vil jeg bare sige, at CBD-olie, vi havde, da vi lavede programmet her sidste år, en mand med en sag på Radio 24/7, så havde vi nogle forskellige mennesker, som vi interviewede, som havde prøvet at tage CBD-olie for første gang. Og faktisk, så var der to kvinder, som havde slidgigt, begge to. Den ene, hun kunne ikke tage smertestillende medicin mere, fordi at det gik ud over hendes levertal. Og efter hun havde været på CBD-dråber i 2 måneder, der var hendes levertal blevet bedre. Og det skete også for en anden, som det var ikke slidgigt, hun havde, det var en eller anden type gigt, jeg tror det var. Jeg kan ikke huske, hvad det var for en slags gigt, men det samme skete også for hende. Så det har jeg svært ved at tro, holder nogen som helst steder. Og så har jeg, da vi lavede programmerne, læst alt, hvad jeg ved at lade mindre kunne om cannabis, om CBD-olie og om det endokannabinoide system som sådan. Så jeg har ikke hørt om nogen rapporter, der ligger om noget som helst, der skulle have noget med skadeligt at gøre. Tværtimod, så er det her en plante, som måske er den plante, der er blevet gennemanalyseret allermest. Så hvis der lå nogle rapporter derude, som sagde noget andet, så er jeg sikker på, at vi havde hørt det. Så jeg vil sige, det er faktisk det modsatte. Det gavner både dit lever og især dit immunforsvar. Så jeg håber, jeg fik svaret ordentligt på de spørgsmål, Thomas. Christine spørger, hvor kan man købe cannabisolie? Hvor man kan være sikker på kvaliteten? Det er et rigtig godt spørgsmål, Christine, fordi man kan købe cannabisolie på nettet, man kan købe det mange steder, man kan også få det gennem sin læge, hvis han er villig til at udlevere det. Men kan man være sikker på kvaliteten? Det er jeg sgu nødt til at svare, at det kan man ikke på. Fordi i øjeblikket, så synes jeg, at det allerstørste problem ved medicinsk cannabismarkedet er, at der ikke er nogen standarder derude. Det vil sige, at man er ikke blevet enige om endnu fra europæisk side eller fra dansk side at lægge en standard. Og det er noget af det, jeg synes, man skal skynde sig at gøre så hurtigt som muligt. Altså at få fundet en standard på CBD-olie og på medicinsk cannabis i det hele taget. Man kan, ja, som jeg sagde, man kan købe det over det hele på nettet, og man kan være sikker på kvaliteten. Altså, der er i hvert fald nogen, jeg vil helst ikke sidde her og give dig nogle gode navne, så kan jeg lyde som om jeg er på reklametug der, det er jeg ikke. Men hvis jeg var dig, så ville jeg nok være, altså der er mange steder og mange forumer, man kan snakke med folk. Så jeg vil anbefale dig, hvis du har en eller anden sygdom, eller du har nogle spørgsmål til det osv., så prøv at gå ind i nogle forum på nettet, men pas på, at det ikke er en eller anden
du snakker med, som har en aktie et eller andet sted, når du skal vide, hvad det er for produkter, du skal gå efter. Så det vil jeg anbefale dig, Christine. Og jeg håber, jeg fik svaret på dit spørgsmål. Så spørger Lotte, har du en kæreste? Nej, ikke lige nu. Og så lad os prøve at holde det til, cannabisolie. Jeg tror, jeg fik spurgt Christine før. Eller jeg svarede på Christine før. Mads spørger. Hvis man ikke har nok evidens om medicinsk cannabis, hvad bygger du så din viden på? Det er også et skidegodt spørgsmål, Mads. Nu er det sådan, at medicinsk cannabis, det er noget, der ikke har eksisteret i specielt mange år her inden for den sidste periode, inden for man fandt det endokannabinoide system osv. Men tidligere i vores, altså i 1950 for eksempel, der var masser af produkter, man kunne købe på apoteket, hvor der var cannabis i. Nu spørger du mig, om man ikke har nok evidens på medicinsk cannabis. Sagen er, at det koster sindssygt mange penge at lave evidens. Det vil sige, det er desværre kun noget lige nu, som de store medicinalfirmaer har råd til at lave. Det tager lang tid. Og derfor er det lidt svært at lave på den her måde. Nu vil jeg bare lige sige til dig, Mads, at der ligger faktisk evidens derude, men ikke nødvendigvis fra dansk, ikke nødvendigvis dansk evidens. Men der er 4 universiteter i Danmark, så vidt jeg er orienteret, som kører forsøg i øjeblikket på det. Det ene forsøg, jeg mener, det var fra Aarhus Universitet. Der er de kommet til det stadie, at de har fundet ud af, at cannabis virker på mus og rotter på depression. Fordi stress, angst og depression, det er noget af det, som CBD virker rigtig, rigtig godt på. Og nej, der findes ikke evidens nok, men det kommer forhåbentlig snart. Hvad jeg bygger min viden på? Jeg bygger min viden på alle de forskere rundt omkring i verden, som ved, hvad der sker, og hvordan cannabisplanten går ind og påvirker sig. Og jeg ved fra alle de mennesker, som jeg har snakket med, og alle de 1000 mennesker, vi har haft berøring med i vores program om medicinsk cannabis, en mand med en sag. Så noget af det, jeg bygger min viden på, det er alt det, jeg har læst. Og hvis du interesserer dig for det, med, så synes jeg også, du skulle gå ind og læse om det. Fordi der findes evidens på nogle ting, men langt det meste er, man ved at lave evidens på. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg ellers skal svare på den. Og det er at sige. Altså, i USA ved jeg, at USA for eksempel, der er det i øjeblikket den hurtigst groende økonomi i USA. Altså cannabis og medicinsk cannabis. Så det er jo ikke fordi, at der er en masse mennesker med sølvpapirshat, som går rundt og siger nogle mærkelige ting. Men man skal også passe på, at man ikke tror, at medicinsk cannabis hjælper på alt. For det gør det bestemt ikke. Men som jeg sagde før, inflammatoriske sygdomme, såsom Crohns syge, gigt og sklerose, har det fantastisk virkning på. Og så har det også en virkelig god virkning på folk med angst, stress og depression. Det tager lidt længere tid, før virkningen kommer, men cirka en måned. Og jeg har også hørt, at angst er den næststørste grund til, at amerikanerne tager CBD-olie. Så jeg håber, det var svar på spørgsmålet, Mads. SMS. Er der andre stoffer, som skal legaliseres? Det ved jeg ikke, om der er. Fordi jeg vil sige, og nu er det jo spørgt direkte, og
Jeg vil sige, jeg synes jo egentlig, at cannabis skal legaliseres, ligesom det er ved at blive gjort i mange andre lande. De kommer allerede nu stille og roligt. Også her i Europa legaliserer man i mange andre lande. I Canada, der er legaliseret cannabis så meget, så de legaliserer det fuldstændig i hele landet, men det er også tilladt i Canada at dyrke sine egne planter. Og det vil jeg sige, det vil jeg håbe, at man en dag får lov til at kunne dyrke sin egen medicin ude i haven og selv lave olie af den, fordi det kan vi alle sammen gøre, hvis vi vil. Om der er andre stoffer, jeg er jo ikke sådan interesseret i stoffer. Jeg tror, vi skal passe meget på, at vi, når vi snakker om medicinsk cannabis, og vi taler om hashrygning osv., så er der en stor forskel. Jeg synes, at... eller jeg vil sige det sådan her. Vi har et stort problem med unge mennesker i Danmark, som ryger alt for meget hash. Og det er ret skadeligt for din hjerne, hvis du er under 25, og have et dagligt forbrug af cannabis eller hash i det hele taget. Og rygning, det er jo heller ikke specielt sundt, så jeg vil sådan set bare fokusere. Men altså, spørger du mig, om andre stoffer skal legaliseres? Ja, det synes jeg jo i princippet, det skal. Jeg synes i hvert fald, det skal afkriminaliseres. Jeg synes jo ikke, folk skal sættes i fængsel. Jeg synes jo, at alle de penge, som vi bruger her i landet, det er cirka 2,5 milliard kroner, der bliver omsat for 1 milliard på Christiania og 1,5 milliard i resten af landet. Og så siger man, at politiet cirka bruger 1,5 milliard kroner på at bekæmpe cannabis. Og det er jo 4 milliarder kroner, der kunne være tjent til den danske stat selv. Både fordi, at så har vi også kontrol med, hvad det er, vi har med at gøre. Og fordi, at spørger du mig, så synes jeg ikke, det er specielt smart, at vi får lov til at give rocker-relaterede typer 2,5 milliard hver eneste år. Jeg håber, det var svar på spørgsmålet. Er der andre planter, som skal have samme virkning som cannabis? Er der andre planter, som kan have samme virkning som cannabis? Nej, det er der ikke, tror jeg. Jeg er ikke naturlæge eller noget som helst. Der er jo altså bare planter, som jeg vil sige, en ting, som jeg i hvert fald lærte ved at lave de her programmer om medicinsk cannabis, det var, at for eksempel nogle af vores nabolande, der er lægerne uddannet inden for naturmedicin. I Tyskland for eksempel, der tager det 2 år mere at blive læge, end det gør i Danmark, fordi de har naturmedicin med ind over. Og jeg kunne godt savne, at man gik lidt mere tilbage og brugte mælkebøtteekstrakt for eksempel at rense ud i leveren, eller at man tog mælkesyrebakterier, når man havde fået penicillinkur, eller man drak brændenælde-te, hvis man havde problemer med det ene eller det andet. Så naturmedicin, det er jeg stor tilhænger af. Det vil jeg meget hellere. Jeg vil hellere, at det, der er godt ved naturmedicin, det er jo, at man kan forebygge nogle ting, som jeg tror, især mænd i min egen alder har. Altså, vi kommer jo her i en alder, hvor vi får problemer med en masse forskellige ting. Og i stedet for først at komme, når det er for sent, så er det måske en meget god idé at gå ned i sin naturmedicinforretning og spørge, hvad man kan gøre for at gå nogle ting i møde. Men nej, som sådan tror jeg ikke. Altså, det er et svært spørgsmål at svare direkte på, fordi der er mange planter, der har en enorm virkning på dig, men ingen har en virkning som cannabis. Og cannabis er en helt særlig plante. Som sagt, hvis man vil vide noget mere om cannabis og hvad cannabis gør ved dig, så synes jeg, man skal gå ind og læse om det. Eller som jeg sagde før, man kan gå ind på YouTube og skrive det endocannabinoide system, for det er det system, som cannabisplanten går ind i. Der sidder nogle respiratorer og så videre.
Det er nemlig lidt svært at sidde og forklare, så det er lettere at få for nogen til det, som er uddannet i det, som er forskere. Så jeg håber, det var svar på de spørgsmål. Er tiden inde til at legalisere både CBD og THC? Og til jer, som lige er kommet til, så vil jeg bare lige definere, hvad det er. CBD og THC er begge to det, der hedder cannabinoider. I cannabisplanten, der findes, så vidt man ved i øjeblikket, 150-ish cannabinoider. Der kommer flere til hele tiden, men indtil videre, så har man fundet ca. 150 cannabinoider. Det, man forsker i øjeblikket, rundt i hele verden, især i Israel og Canada og Danmark faktisk, der forsker vi, hvad det er for cannabinoider, der er særlig gode for os. Det vil sige, at man kan pille nogle cannabinoider ud af cannabisplanten og sætte dem sammen med nogle andre i større og mindre mængder. Og så er det, man finder ud af, om det er særlig gavnligt for nogen med den type sygdom, om det andet er særlig gavnligt for nogen med en anden type sygdom. Det er bare for at forklare, hvad CBD og THC er. THC, det er som sagt det, som man bliver skæv af. Og det er der jo altså bare en lille bitte smule af i CBD, men du skal have så store mængder af CBD-olie, for at kunne mærke THC'en, at det er der ingen grund. Der er 0,2% THC i CBD-drukkerne. Er tiden inde til at legalisere både CBD og THC? Ja, nu er CBD jo altså blevet legaliseret, som sagt. Og jeg synes, ærligt talt, det er forfærdeligt, for de sclerosepatienter og for de patienter, som jeg sagde før, med Parkinson, som har spasmer, og epilepsipatienter for den sags skyld også, hvor THC har en fantastisk virkning, hvor det går ind og hjælper deres rystelser og deres spasmer. Og jeg synes simpelthen ikke, man kan være bekendt ikke at snart legalisere THC. Nu er det jo sådan, og jeg er sikker på, at der er nogen, der kommer med et spørgsmål omkring læger, og hvorfor nogle læger ikke vil udlevere det, andre vil, og så videre. Men jo, for at svare kort på de spørgsmål, tiden, synes jeg så meget i høj grad, er inde til at legalisere både CBD og THC i medicinsk cannabis. En anden grund til det er også, at jeg kan simpelthen ikke forestille mig, at der er nogen, som vil tage THC-dropper med THC, eller THC-dropper, for at blive skæv. Det er ikke på den måde en rar måde at blive skæv på, ligesom det er, hvis man ryger joint, eller hvad man nu gør. Så spørgsmålet kort, ja. SMS, ved du, om det er rigtigt, at cannabisplanten også kan bruges til brændstof og tøj, samt at planten per kvadratmeter omdanner CO2, per kvadratmeter omdanner mere CO2 end skov. Der skulle nok stå mere. Nu skal jeg svare dig kort på det. Cannabisplanten, jeg ved ikke med brændstof, det har jeg ikke hørt før. Men historien er ret sjov med cannabisplanten. Cannabisplanten blev købt ud af bomulds fabrikanter i USA i begyndelsen af 50'erne, tror jeg. Det var nemlig sådan, at den amerikanske hær under 2. verdenskrig, deres uniformer var lavet af cannabis. Og der har jo været, altså man har produceret cannabis i alle årene, især i USA, fordi det er vanvittigt godt til, man kan sy tøj af det, man kan lave papir af det. Og som, når jeg kommer ind på den anden del af spørgsmålet, om det der med, om det omdanner, om det er godt. Ja, det er nemlig sådan, at hvis du sætter en kvadratmeter med cannabis, så er det bedre for miljøet, end så vidt jeg har hørt, end hvis du sætter en kvadratmeter skov, eller kvadratkilometer må det være. Der er også en anden ting ved cannabisplanten, det er, hvis du sætter den på steder, hvor der er gift i grund, så er cannabisplanten meget, meget hurtig til at optage det hele i sig.
Men altså, som sagt, cannabisplanten har været især brugt til, til papir og til, og til tøj. Brændstof, det har jeg ikke hørt, men, men det, man i dag bruger rigtig meget tid på, det er nemlig også, at cannabis kan også erstatte en del plastprodukter. Og det, der er så smart ved det, det er, at det er meget hurtigt nedbrydeligt. Så jeg, hvis jeg skal spå om noget i fremtiden, så er det, at vi forhåbentlig snart bliver kvit med alt det plastik, især det plastikservice, som vi bare køber i store mængder, smider ud og emballage osv. osv. At vi kan få erstattet det med ting, der er godt for jorden, og som bliver... Ja, så jeg har hørt, at det er noget af det, der kommer i hvert fald. Så jeg håber, det var svar på de spørgsmål. Carina, det lyder som en mirakelmedicin. Hvad virker det ikke imod? Ja, jeg ved ikke, om det lyder som en mirakelmedicin. Det er i hvert fald aldrig nogensinde sagt. Jeg tror, man skal passe på, at man ikke tror, at CBD-olie og cannabisolie er godt for alt, for det er det langt fra. Men som jeg sagde før, inflammatoriske sygdomme, gigt, sklerose og kronsyge, er det rigtig godt for. Og så er der flere andre ting, men det er sådan de store ting. Og så vil jeg sige, angst, stress og depression, der er det i særdeleshed godt. Men det er ikke et mirakelmedicin. Men det er et medicin, der er noget anderledes end det, vi ellers tager, fordi det går ind flere forskellige steder og gør godt for dig. Så nej, det er desværre ikke noget mirakelmedicin. Og hvad virker det ikke imod? Mange ting. SMS. Må man køre bil, når man tager CBD? Ja, det må man gerne. Nu er det sådan så, at når jeg siger det, så er det jo i de mængder, jeg snakkede om før. Jeg kan jo ikke se, om du drikker en liter. Nej, det går ikke ud for, at du har råd til. Eller nogen, der har råd til, at man går ud og kører bil. Men du kan godt køre bil og tage CBD-dråber. Det er nemlig sådan, at THC-grænsen i CBD, den er jo altså 0,2. Så der er utrolig lidt THC i. Og så er det sådan, at du har en vis tilladt mængde THC. Der er en vis tilladt THC-mængde i kroppen, før de tager de kørekort. Og jeg kan huske, der var noget ballade med, da man indførte en ny regel her for nogle år siden, hvor man tog nogle andre prøver på folk. Man stoppede i bilen, hvor man kunne se, om de havde taget narko osv. Så var der en masse selvstændige erhvervsdrivende, som kørte i bil, og som måske havde røget en joint aften før, og var sådan set i stand til at køre bil. Men da der var nul-tolerance i starten, så tog man en masse kørekort, som måske ikke skulle have været taget. Så der ved jeg i hvert fald, at der er en tolerance nu. Men det må du hellere spørge en politimand om, for at få den forklaret. Men ja, du kan godt køre bil, når du tager CBD. Hvorfor vil alle læger ikke lave recepter på det? Og det er et rigtig godt spørgsmål, og jeg er skide glad for, at det kom, fordi vi snakkede jo lidt om det før, det med lægerne. Hvorfor da 1. januar 2018, der lavede regeringen en forsøgsordning med medicinsk cannabis. Man lagde det ud på lægernes bord, og så... var det deres ansvar at udskrive cannabisolie til deres patienter. Men problemet var bare lidt, og det ved jeg, fordi jeg har haft både læger og overlæger inde i det program, som jeg lavede på Ret 24/7, hvor vi snakkede med dem alle sammen. Og problemet er lidt, at lægerne er jo ikke uddannet i medicinsk cannabis, for det første. For det andet så var der mange læger, der ikke følte, det var deres bord. Det var jo sådan, at i udlandet, mange steder, de fleste steder, der er det farmaceuter og eksperter, der udleverer det. Der er det ikke læger.
Så jeg kan sådan set godt forstå, at lærerne har følt lidt, at de er blevet presset ind i noget, som de ikke rigtig skulle være presset ind i. Og lige i starten i januar måned, der var ikke mange læger, som ville udskrive cannabis. Det skal jeg så love for, at det er der kommet, heldigvis. Men for at svare kort på det, jeg kan godt forstå, at lærerne ikke bare udskriver det. Det er der også mange andre grunde til, og det er måske lidt mere langhåret, men det har noget at gøre med, at hvis en læge udskriver et produkt fra et Big Pharma-selskab, så er det ikke lægens skyld, hvis der sker et eller andet. Men hvis jeg som læge gav dig en medicinsk cannabis, og du kom til at gå ud foran et tog, så kunne jeg som læge i værste tilfælde miste min praksis. Så der er nogle grunde til, at lægerne ikke vil udskrive det. En anden grund, ikke at lægerne ikke vil udskrive det, men det er, at hvis man får sin læge til at udskrive medicinsk cannabis, så skal man forvente at betale 4-5 gange så meget for det, som man ellers ville kunne gøre på det frie marked. Så det er ikke derfor, at lægerne ikke vil lave recepter på det, men jeg forstår godt, som jeg sagde før, kort sagt, jeg forstår godt deres skepsis. Men jeg er også glad for at se, at der er flere og flere læger, som nu er villige til at udskrive det. Jeg håber inderligt, at at den her prøveordning her, den bliver justeret hen ad vejen, og vi kan lægge os ind på den rigtige bane efterhånden. Så jeg håber, det var svar på sms'en. Så der er en sms mere. Hvad får du ellers tiden til at gå med? jamen, jeg laver musik til daglig. Hvad får jeg? Så laver jeg et podcast også, som hedder Den Grå Side. Og så har jeg som sagt været, og er, dybt involveret i medicinsk cannabis. Nu er det jo det her, det primært handler om medicinsk cannabis i dag. Men det er primært, hvad jeg får min tid til at gå med. Så Den Grå Side, kan du høre, det er et podcast, hvor jeg inviterer fire sjove mennesker ind i studiet, primært fra film, tv, radio, skuespil, musik, og så læser vi de grå sider fra de gamle ugens rapportblad op for hinanden. Det er et skide sjovt podcast, synes jeg selv. Det er noget af det, jeg bruger tiden på lige nu. Og jeg elsker at lave det. Jeg synes, det er skide sjovt. SMS, hvad koster cannabisolie? Det er også lidt forskelligt. Det kommer lidt an på, hvor stærk den cannabisolie er. Som tommelfingerregel, så vil jeg sige, at 250 kroner, det koster 3-5%. Måske 300, og så 15-20%, de koster tæt på 1000 kroner. Så kan man være heldig at finde nogen, der er billigere. Man kan være heldig. Ja, lige nu så er priserne bare steget ret meget. Der er kæmpe efterspørgsel, og der er ikke så mange steder, man kan producere det, lande endnu i Europa. Så desværre er cannabisolieprisen alt for høj i forhold til, hvad man burde kunne få en medicinsk cannabisolie for. Så regn med omkring 300 til 800-900 kroner, 1000 kroner for de stærke. Det er prisen. Og den håber jeg stærkt på, kommer ned til under det halve om nogle år. Men vi skal jo bare i gang. SMS. Hvilken koncentration af cannabisolie eller pasta kan man vælge? Jamen altså, pasta vil jeg godt lige vælge ud, fordi det har jeg ikke. Nu taler vi bare og kun om medicinsk cannabis eller cannabisolie. Altså, det er sådan set lige meget, hvor stærk koncentrationen er, om man så må sige, fordi der har den samme virkning. Man skal bare sørge for, at hvis man tager 20%, og man tager to dråber af det,
så er det altså tilsvarende mere, end hvis man tager to dråber af det på 5%. Det siger sig selv. Der skal fire gange så meget til, før det har den samme virkning. Når man nu tager de her dråber, som jeg sagde før, som man tager under tungen, så er det jo altså i meget, meget små doser, man får det i forvejen. Og jeg tror, det er noget med, at man selv sådan kan mærke det på egen krop. Det kommer meget an på, hvad det er, man fejler, eller hvorfor man tager det. Så da det er naturmedicin, så vil jeg sige, at man skal mærke efter selv, og være god til at søge efter råd og vejledning hos andre, i andre forumer, eller spørge eventuelt din læge, eller et eller andet. Men det er i hvert fald det er mit bedste råd, jeg i hvert fald kan give dig. Og så er det jo også, så er der også forskel på, hvis det for eksempel er smerter og lidelser, større grad, så er det vigtigt, at man tager det 3 gange om dagen, altså ved 8. time. Som jeg sagde før, så tager jeg det selv. Jeg tager det bare om aftenen. Så tager jeg 4-5 dråber af noget 5%, jeg har. Det er den dose, jeg nu synes passer til mig. Så jeg håber, det var svar på sms'en. Så spørger Anders, hvordan indtager man CBD-olien? Kan man drikke det, eller kommer det i maden? Men CBD-olien, det er som regel, det kommer de i sådan nogle små flasker her. Og dem drøber man under tungen. Jeg vil anbefale, at man gør det foran et spejl, for eksempel, fordi så kan man se, hvor mange dråber, der ryger ned. Det er ikke altid, man lige kan mærke det. Og når man har taget det, så lad være at drikke noget eller spise noget i 5 minutter. Lad det lige cirkulere. Fordi man kan også godt få CBD-olie som kapsler, som man jo altså bare spiser, og som ryger ned i din mavesæk. Men det er en lidt anden måde, cannabisplanten så vil virke på i forhold til, at den kommer ud igennem din spytkirtle, eller din kirtle i munden. Så jeg håber, det var svar på dit spørgsmål, Anders. Kunne du tænke dig at holde et foredrag om CBD-olie? Ja, jeg er blevet spurgt af nogle stykker. Jeg har også tænkt på at gøre det. Men altså, jeg har ikke tid til sådan at kunne gå rundt og holde foredrag i hele landet om det. Det er der allerede nogen, der gør. Men jeg har en, som er ekspert, en fyr, der hedder Jonas Østergaard, som har skrevet bøger om medicinsk cannabis, eller om cannabisplanten i det hele taget, som jeg skal lave nogle foredrag med om CBD og cannabisplanten i det hele taget. Fordi det er en vanvittig spændende historie. Både historien bag cannabisplanten, hvorfor den blev ulovliggjort. Nu fortalte jeg jo kort før om USA og bomuldsindustrien, der opkøbte osv. Men der er mange sjove historier om cannabisplanten. Den første præsident, Washington, George Washington, han var cannabisproducent. Men om jeg kunne tænke mig at holde foredrag om det, ja, at ikke for meget, et enkelt et eller to, kunne jeg godt tænke mig, hvis det var svar. Så er der nogen, der siger, er du politisk interesseret, engageret, og kunne Folketinget være en mulighed i kamp for medicinsk cannabis? Jeg har stor respekt for de mennesker, som stiller op i politik, og den slags. Om jeg er politisk interesseret, det har jeg. Jeg har været en del mere politisk interesseret, end jeg er i dag. Jeg vil hellere svare lidt anderledes på dit spørgsmål, fordi jeg er enormt interesseret i, at vi får lovliggjort cannabis i det hele taget. I første omgang er jeg meget, meget interesseret i, at vi får lovliggjort CBD og THC som medicinsk cannabis, eller som dråber i det hele taget. Men jeg synes faktisk også, hvis jeg skal være helt ærlig, at det går ret hurtigt i øjeblikket. Jeg var,
Da vi startede med at lave radioprogrammerne i januar, februar og marts, en mand med en sag, der havde jeg aldrig i min vildeste fantasi forestillet mig, at det 3 måneder senere lige pludselig blev lovligt med CBD i Danmark. Men som jeg sagde før, rundt i hele Europa og hele verden, der frigiver man nu både CBD og cannabis i det ene og det andet land. Folketinget, altså i starten, da vi lavede programmerne, der havde vi faktisk været ved at finde nogle politikere, som var direkte imod cannabis eller legaliseringen af det. Der er en bred politisk interesse, tror jeg, for at vi får lovliggjort medicinsk cannabis, eller vi får den her prøveordning, som foregår i øjeblikket, at den foregår på en ordentlig måde. Fordi der er mange faktorer i det her, og der er mange forskellige interesser her. Og det er klart, at onde tunger vil sikkert mene, at der er også mange penge i at presse medicinsk cannabis ud. Jeg er nu ikke sikker på, at det forholder sig helt sådan her i Danmark. Der er mange, der er meget sort-hvide omkring det her, at det er medicinalindustrien er de onde, og alle de andre er de gode. Sådan foregår det ikke, og jeg tror også, at de store medicinalfirmaer, de kommer også til at inkorporere cannabis i deres produkter fremover. Det er en svær kamp, og jeg tror, at vi måden, det hele foregår i øjeblikket, og hastigheden, det hele foregår i, synes jeg er ret god. Men vi skal selvfølgelig alle sammen kæmpe for, at det bliver legaliseret. Det gør jeg i hvert fald. Tusind tak for alle de gode spørgsmål, og jeg håber, jeg fik svaret på nogle af dem.